Hej Åben Kirke. Til søndagens andagt i dag vil jeg gerne tage udgangspunkt i et skriftet, som ydmyger mig hver eneste gang jeg læser det, nemlig Filipperbrevet kapitel 2, vers 5-8. I skal have det sind over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Han, som havde Guds skikkelse, regnede det ikke for et rov at være lige med Gud, men gav afkald på det, tog en tjeners skikkelse på og blev menneskelig. Og da han var trådt frem som et menneske, ydmygede han sig og blev lydig indtil døden, ja, døden på et kors. Jesus er det ultimative eksempel på, hvordan at vi som hans efterfølgere skal leve vores liv, tjene hinanden og lede. Så hvis Jesus, som er kongernes konge, vores frelser, og lige med Gud, som der står i vers 6, gav afkald på alt, hvad han var og havde, og lagde det hele ned, så må vi gøre det samme. Så jeg vil opmuntre dig til, når du som Guds spydspids går ud i den her verden, i stedet for at tænke på, hvad du kan få ud af din givende situation, og tænke over, hvad du kan give, og hvad du kan lægge ned. For det er præcis det, Jesus han gjorde. Så hvis du har brug for den her opmuntring lige så meget som mig, så lad os bede sammen. Jesus, vi takker dig. Vi takker dig for dit offer. Tak, at du valgte at gå i døden for enhver, som tror på dig. Tak, at du ydmygede dig selv for at lede os ind til et liv i frihed. Hjælp os til at lede i den samme ydmyghed og til at gå ud i verden med selvopoffrende kærlighed til vores næste. Amen.